Okay, det er mig igen. Skater part 2. I skal lære at lave en ollie. Du træder ned her, og du træder ned her hurtigt. Så du hopper faktisk bare et hop. Jeg laver det lige igen. Og det var så en ollie. Hej. Nej, det er sgu godt at se en video. Okay, så laver vi også et ollie drop. Og ved du hvad, den anden film, det var faktisk meget lettere. Så laver vi også lige en ollie drop. Yay! Okay. Woo! Så er du her for noget højt. Ja. Så skal du have foden her. Ja. Så skal du samtidig med at du kører foden ud der, så skal du samtidig flytte ballet herfra og ud. Nu her. Woo! Det ser bum. Okay, er vi færdige nu? Ja, hvorfor ikke? Hej. Hej. Ses. Sådan der. Mikkel, Ja. filmer du stadig? Ja.